Velkommen til Jackass. Jackass! Fuck nu af, man. Nej, vi får lov. Ej, okay. Okay, nej, I skal... Det var godt, I ikke har vælget mig nu. Jeg var også med. Den er først i år. Hallo, jeg var også med, bare så I ved det. Lol, så Sebastian. Hallo, lad være. Vi var snuden, ikke? Og lige om røven, så får en ting først. Simpelthen så du baller en sang. Ja. Sig det igen. Jeg giver mere her. Jeg giver op. Kom nu den her gang. Fuck! Du ramte min ryg, mand! Du ramte min lår sidste gang. Ja, nu er det min tur. Det er min tur. Hunde! De er på låret. Giver du op? Nej, jeg gør ikke! Du er godt nok ugly! Jeg bruger snuden. Husk. Prøv at lave det her ansigt igen. Det vil du rammer også. Du rammer min ryg. Prøv at gøre sådan her igen. Hallo, kom nu, vi har ikke så meget tid. Ja, jeg ved det. Nej, jeg gør kraftedeme ikke. Jeg tager i fodboldfrispark her, ikke? Jeg tager et frispark nu. Med snuden. Det var ikke med snuden. Ingen skal give op. Det skal bare blive under sparken. Det var ikke med snuden. Hvis du ikke er med snuden, så giver jeg også med snuden bag. Det er græs. Min ryg igen. Det er fucking lort. Og det er min tur. Kan du gå lidt længere væk? Jeg går Jeg kan med snuden bare for sjovt. Jeg vil ikke gøre. Okay, det gør jeg. Det gør jeg. Lige på låret igen. Jeg giver ikke op. Kom så, bliv ved. Den sag eller skudte. Den sad lige mellem de to. Lige mellem begge. Kom nu. Har Lasse givet op? Ja. Vildt han også givet op. Jeg er godt på. Det er godt lidt. Fuck. Den har snart været 4 minutter. 4 minutter. Står her, jeg sparker ikke. Jeg gider ikke mere, jeg giver op. Han kan op. Sig det til kameraet. Jeg giver op.